Hej alle sammen. Poulstrup Børnehus er det bedste børnehus. Vi har mange gode læringsmiljøer. What? Hvad er det her for noget ry? Kan vi ikke bare sige det med vores egne ord? Nej, nu er vi venner. Ja. Laura, hun er også venner med mig. Ja. Leger sammen og... Det skulle jeg lige til at sige. Traktoren kører hele dagen lang. Første gylde. At man kan køre på mooncar, og man kan sidde derinde og lave bål. Jeg synes det samme. Må du gerne vælge? For de siger, at det var dig, der er på plads. Ja, vippen og gyngerne. Jeg synes, at snortuppen. Og mig. Den er virkelig sjov. Ja. Man kan dreje rundt. Så op. Hold så op. Den siger, hold så op. Foden har horn, og ben den kan gå med på jorden. Jeg synes også, det er sjovt at så sidde og male og lave perler ude i alkohol. Det synes jeg også. Og mig. Det synes jeg også. Jeg synes, det er mega fedt. Mega godt. Mega godt. Yeah. Man kan lege indenfor, hvis man har lyst, også udenfor nogle gange. Og så nogle gange, så skal man bare være udenfor. Jeg synes, vi har det mega sjovt. Ja. Efter jul, der skal jeg til Sverige. Hvis man bare var derhjemme, så ville man have kedet sig. Nej. Jo. Jeg lavede med Luna og byggede en hule, og det var meget sjovt. Men da jeg var hjemme, så må jeg bare hjælpe min mor. Og så skulle vi tage alles hundelort op. Mega sjovere, end at være derhjemme, men...